Jonas Dahl, vi fik jo en dårlig start på kampen her i dag. Hvorfor? Jamen, vi får ikke held med det, vi egentlig har øvet at sige, at vi gerne vil ville i dag. Altså nemlig spille bolden rundt og se, om vi kunne lave nogle gennembrud højere på banen. Så derfor vil vi desværre smidt bolden over til Silkeborg over i deres favør for mange gange. Og når vi gør det, så kommer Silkeborg hurtigt den anden vej, og der spiller de utroligt bredt, så vi kommer til at løbe rigtig meget efter dem. De bliver ikke sådan super vanvittigt farlige, men til gengæld har de bolden rigtig meget, og de sætter også nogle ting op, som potentielt kan blive farlige. Og så scorer de jo så også til 1-0 i første halvleg, så det var ikke helt godt nok. Og vi blev ved med at forsøge lidt hen i retning af det, vi har aftalt inden kampen, men vi kommer aldrig rigtig helt igennem med det. Og derfor skulle vi måske have slået om lidt tidligere, men det vi så gør i pausen, det er jo, at vi bliver enige om, at vi skal spille lidt mere simpelt. Vi er nødt til at prøve at se, om vi kan få Emil med i spillet lidt tidligere, og så prøve at se, om vi kan vinde nogle dueller og gå i duelspil. Og det synes jeg faktisk lykkes langt hen ad vejen, og vi får i hvert fald sat bolden mindre på spil, forstået på den måde, at vi taber den færre gange i vores opspil i anden halvleg, end vi gjorde i første halvleg. Det gør så også, at så kommer Silkeborg heller ikke så meget den anden vej, og det gjorde også, at vi fik lidt mere mod til at komme højere på banen, og så får vi også nogle af de her standarder, som så går hen og giver sig udbytte i et par mål i dag, så det var rigtig fint, men det er lidt ærgerligt, at vi ikke, får første halvleg med os. Ja, vi viser jo god moral igen i dag. Vi kommer på 2-1, men hvordan kan det så være, at de formår at score? Nej, det er jo altid sådan, at når det er, at de kommer bagud på det, så har de jo ikke rigtig noget at tabe, vel? Så satser de jo fremad, og det bliver noget Fabrice noget nogle gange dernede, og det gjorde det så også i dag, og desværre får vi ikke lige sparket væk i den situation, og så lander den ned for Emil Scheel, og han kan så banke den flot op i krogen, ikke? Og det er hatten af for Scheel, fordi det er han dygtig til det der, men det er selvfølgelig lidt ærgerligt, at vi ikke lige får sparket væk uden for feltet der.